har vi lige, så har vi lige Tika, der er vores kokalier, og nu skal hun til frisøren. Og jeg er ikke super skarp til at klippe endnu, så derfor har jeg lige fået hjælp fra Majbrit. Så hvis hun lige kan være inde på billedet. Ikke bare inde på billedet her. Og det er fordi, jeg har prøvet det mange gange, og ved hvad, det er altså overhovedet ikke svært at skal ordne sin hund. Men jeg skal egentlig stå op. Nu skal jeg lige prøve, kan jeg godt, eller komme lidt højere op. Jo, det kan jeg godt. Det, som jeg gør, Sisse, det er, at... Altså, vi snakker altså ikke til dig inde i kamera, vi snakker til hinanden, fordi at jeg skal lige lære Sisse det samtidig med. Men det er mega nemt. Det, som man skal have fat i, det er, man skal have fat i sådan en udtøndersaks. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er en udtøndersaks. Og I skal have fat i en almindelig saks, en negleklipper og en kam. Og så kan man også få fat i sådan en her, til at, hvis den fælder meget. Mm. Men det, som jeg gør, det er, at jeg tager den udtøndersaks, og så ligesom så vender jeg vrangen ud på øret. Fordi man skal have, altså alle ører, det, altså det er faktisk både med spaniel og med golden retriever og cavalier, men cavalieren hører ind under en spaniel, ikke også? Der skal man, alle hunde med hængeører, dem skal man så tæt have klippet. Mm. Have løsnet, altså sådan, at de ikke er så tunge. Så jeg vender øret vrangen, og så tager jeg den her saks, og så kører jeg bare. Og så snakker jeg normalt ikke ret meget med dem, fordi at tit, hvis jeg snakker med dem, så nej, jeg får så ondt af mig selv, eller et eller andet. Så jeg prøver sådan at ignorere lidt. Men jeg kan godt sige, så tager jeg lige indvendt det her. Og det gør jeg med udtønderen. Fordi hvis jeg gør det med den anden saks, så bliver det så hakket, og det gør man ikke med udtønderen. Og så skal man ikke, den der sidder her, skal jo ikke sidde i modvind. Nej, så kommer det, så kommer det hele bare, kommer det hele bare over. Så får jeg en anden pels. Altså, jeg ved godt, der er nogen, der snakker med deres hund og beroliger den, men det gør jeg ikke. Altså, nu gør jeg det med din hund, ikke også? Men jeg gør præcis, som jeg vil gøre med min egen. Så ikke nogen blade, og der er ikke noget... Ej, jeg snakker faktisk ikke så meget med den nu her, altså der ignorerer jeg den lidt. Se, nu er øret her inde i, det er blevet... det er blevet klippet. Så fint. Og hvis jeg så synes, at den er lidt for tyk udenpå, så kører jeg, så lægger jeg saksen ind til øret. Fordi hvis jeg klipper den med en almindelig saks, så kommer der hakker i, men det gør jeg ikke, hvis jeg lige lægger den her ind til øret, helt ind til, og så klipper jeg, så kan man faktisk ikke se det. Nogle gange her nedenunder, der kommer der mega mange filter ind under øret. Og hvis der er en filter, nu er det ikke det ved den, men så klipper jeg også bare ind i filteren. Så når det bliver tyndt. Du bliver så smuk. Du bliver så smuk. Du er allerede ved at falde i søvn. Ja, det er da godt nok nemt. Det bliver simpelthen for kedeligt, det her. Så er øret sådan set taget. Så tager vi lige det andet øre. Der er jo nogle spaniel også, som der har... Og det er både med kokkerspaniel, eller springerspaniel, eller... Også nogle kokalier eller kavalier, de har mega meget pels sådan på benene også. Og så går man også bare ind og tynder. Fordi hvis man bare klipper med maskine eller klipper med saks, bare klipper helt kort uden at tynde det, så vokser det jo også et tykt ud igen. Mm. Altså hvis man bare klipper det ind, så vokser det jo tykt ud. Mm. Så ved at jeg tynder det, så vokser det også ud i forskellige længder. På forskellige tidspunkter. Så kan man også give en massage samtidig med. Ja, det kan man jo, hvis man er to. Ja. Så øret er blevet tyndt, og så tynder jeg det lige lidt udenpå, så den ikke er så tyk. Og nu er den her jo ikke sådan... misvilligehold. Den er faktisk ret flot, Sisse, må jeg lige sige. Så derfor så tager det jo ikke, ikke så lang tid. Men ellers så behøves det jo ikke være noget, der tager flere timer, fordi man kan bare sige, at i dag tager jeg ørerne.
Og så, det er jo så fordelen, at man gør det selv. Men altså, de rigtige redskaber, det kan godt nok. Det gør meget. Men vi skal være ærlige, vi har aldrig været til en hundefrisør. Det er, vi har faktisk gjort det selv. Det er ikke en udstillingshund, det er en dejlig familiehund. Kunne jeg ikke få dig til at hive bordet lidt længere hen? Jeg måske lige se med poterne. Nu er det jo en kokalier, og det vil sige, at det er en blanding mellem... kan vi lige få den? Vi gør lige sådan her. Det her det er jo en blanding mellem en Cocker Spaniel og en Cavalier King Charles Spaniel. Og Cavalier King Charles Spaniel har jo mega lange hår herude foran. Nu ved jeg, at du gerne vil have dem af. Mm. Og så gør man det, man lige trykker under poten. Så stritter det, og så hiver man hårene op. Og så tager jeg den almindelige saks. Og så klipper jeg det, der stritter op. Det er altså også mega eksemplarisk, den hund her. Den er, den sidder ja, den er godt op, og den kom fra et godt hjem, det kan jeg bare sige. Masser af børn, masser af... Men det er, hun er en rolig hund. Så klipper jeg nedenunder. Men man kan jo ikke sige, at det her det er den rigtige måde at gøre på, fordi det er jo smag og behag, hvordan man gerne vil have sin hund. Nu gør jeg bare det, som jeg gør ved min. Nu er det klippet, og nu ved jeg ikke lige, om I kan se det her, men kan du holde den, Sisse? Mm. Men nu er det ret hakket, så derfor så tager jeg igen udtyndersaksen. Og så klipper jeg her, så når hakkerne kommer væk. Så bliver det pænt. Ej, er jeg beskidt nøgle, kan jeg se. Jeg giver en gratis manikyre. Nu kom jeg lige uden for billedet her. Det vil sige, du vil gerne ordne mine nøgle bagefter? Ja, jeg har jo sagt så det hele her. Sådan, nu ved jeg ikke, om du kan få at se. Og vi skal... Kan du kigge lidt ind i den sidste, så du kan se, hvordan det ser ud? Så har man faktisk en pæn pote. Ja. Neglene. Der ved jeg, om du kan se her. Ja. Der er der her, der kan man se. Det er fordi, den er lyse negle. Så kan man jo så se, hvor det går til. Får jeg det med? Eller hvis du går lidt tilbage. Sådan. Så er der klippet negle, og poten er over det. Hvor mange negle er det den der? Altså, du kan godt sige, det er altså ikke svært, vel? Det er ikke svært. Og det ser faktisk ret fint ud lige den der. Nu har hunden her fået klippet alle poterne, og neglene bliver klippet. Så har den jo mega meget pels her, og derom har du også nogle filter.
så er det igen ud til massaksen. Og så lægger jeg den helt ind. Helt ind til huden, fordi at så er det jo derinde, at det bliver kort, og når de så vokser ud igen, altså så vokser du i forskellige længder. Der var et godt filter. Og hvis der er en filter, så prøver jeg at klippe på indersiden. Og hvis jeg ikke kan klippe på indersiden, fordi den er så tæt ind, så klipper jeg i den. Men nu kan jeg godt klippe på indersiden her af den. Du bliver så smuk. Hvis nu at du bare sagde, at du godt vil klippe den, bare klippe den med en saks, altså godt se, så vil det jo bare blive helt vildt kort. På den her måde, så beholder jeg sådan set, undskyld lille ven. Så beholder jeg sådan set længden. Altså sådan stadigvæk er noget pels tilbage. Åh, der er en god, lækker bøf her. Blandet med lidt valpemælk. Ja, fordi hun er faktisk valpe lige nu. Sådan. Kan vi prøve at vende rundt den til her? Kan du holde halen? Det kan jeg i hvert fald. Så kan vi lige prøve at se her. Altså jeg tager. Og så lægger jeg saksen ind til. Og tynder. Og så lige her omkring. Numsehullet. Altså man skal simpelthen ikke være bange, når man har sådan en her, fordi at man skal simpelthen klippe så mange gange for at klippe forkert. Var der en god en der? Hvis så at du har en cavalier eller en cocker spaniel eller et eller andet, og de har nogle mega tykke ben, så tager du igen den her. Hvis nu, at der er nogle spaniel, der har så meget pels omkring, så tager jeg igen den her, så lægger jeg den bare helt ind langs, og så klipper jeg. Og jeg klipper simpelthen indtil det ser ud som det her. Og så er der også tykt om bagved, og så tynder jeg bare i det. Så på den måde, så kan man faktisk få det til at få sådan nogle tynde ben, uden at det er grimt. Sådan her. Fordi hvis du bare klipper det med en saks, eller klipper det med en maskine udelukkende, så vil det også vokse ud kompakt. Okay. Og det skal du ikke få en til at se pæn ud, og det gør man med de her. Så, og så kan man så tynde med den her. Og det vil sige, det er nok så en, det er virkelig, virkelig en dejlig udtynder den her, børnene. Vi alle sammen kan være med her, hvis man kan sige det sådan. Man kan bare se, at det fungerer. Prøv lige at se. Den er så fin. Det er og den tager kun de døde hår. Ja, det. Ja, hun bliver smukkere og smukkere hele tiden. Så er der bare lige det der med tænderne. Hvordan er de på den? Kan du sætte dig ned? De kan sætte. Dygtig. Jo, ved du hvad? Den vi finder lige noget, så skal jeg vise, hvordan man ordner tænder. Jeg er allerede på. Nå, men klar. Prøv lige at se så. Jeg kan også se, at der er en masse tandsten. Ja. Hov. Og så kan man vælge at tage til dyrlægen og bruge mange penge. Men man kan mange gange gøre det selv. Nu har jeg bare en ganske almindelig smørkniv. Men man kan også købe nede ved Maxi Zoo eller sådan ting. Så kan man købe sådan nogle. Ja. Det som jeg prøvede at sige, men så kom der vi lige kom til at lave et lille fejl klip i det her. Men det, man kan køre dem ned ved Maxi Zoo. De der sådan specielt nogle til tænderne. Men til simpelthen tage fat, og så få det af. Prøv at se der.
Det er simpelthen tandsten. Og tandsten, det er jo altså bakteriebelægninger, som der sidder på tænderne. Og det er det, der gør, at de får hul i tænderne, og det er det, der gør, at de lugter. Så hvis du har en hund, der lugter ud af munden, så tjek lige tænderne, om de er gule, og så tag fat i en smørkniv, eller få fat i sådan en. Hvad med ens mand? Hvis han lugter ud af munden, tjek ham i munden. Om han har tandsten, eller så giver ham en tandbørst. Så det er selvfølgelig ikke alle hunde, der vil have det. Men man kan simpelthen man kan lære dem derovre, der har den også herinde. Ja, få det af, og så brug tandbørst bagefter, fordi så kan man holde det væk. Så det var lige sådan, hvordan man ordnede tænderne. Så har vi lige Tigger, pragteksemplaret, pedikyr, manikyr, ører. Ikke voks, men hun er blevet klippet og plejet. Hun har været til tandlægen. Lokal tandlæge. Hun er smuk. Hun er så smuk. Og jeg har hundehår over det hele. Og det hører med. Smuk. Det har vi også en. Det lover jeg. Så alt er godt.